Velkommen til Esbjergs største, Danmarks største skydesimulator, vel at mærke. Næsten 10 meter i bredde. Masser af spil. Det fedeste det er jo at komme til at stå med en, hvad kan man kalde det, en rigtig, gevær, en jagtgevær. Altså, det tror jeg det er det fedeste, men som sagt også, som du sagde lige før, altså lyden og størrelsen af det virker rigtig professionelt, og det virker som om, at man står ude og skyder og får en rigtig god oplevelse af det her. Jamen, jeg synes, det er en fed drengerøvsoplevelse. Det er ligesom at prøve at skyde rigtigt. Så det er det fedeste ved det i hvert fald. Hvad er det mest realistiske, eller hvad vil du, hvis du skal fortælle om det? Det mest realistiske, det er, at du står med så tunge håndvåben. Det virker som rigtig våben, du står og skyder efter. Så det, og så selve scenerne i hver skydeomgang, det gjorde det jo en fed oplevelse. Hvad var det sjoveste at prøve? Det sjoveste, det var at skyde ind til sidst. Ja. Hvorfor? Det var sværest, så det var fedt. Så hvis jeg synes om det, kom ud og prøv det. Det er fedt.